Og så der, vi tager til Ho, goddamn Ho, og vi skal sige undskyld til alle dem, der bor i Ho. Undskyld, Ho. Ja, hvad så? Undskyld. Hey, kan jeg få et ride? Hey, lille. Så er det første hus her i byen. Hey, er der nogen hjemme? Jeg vil bare lige sige undskyld. Og den lille sover. Det må jeg sgu undskyld, vi ses. Ha' det godt, mand. Hey. Og kæft, den er ond, mand. Hvad sker der for dig? Undskyld, Ho. Undskyld, Ho. Hey, hvad så? Så tager vi det ind i Ho Kirke. Det er der, at hosen bliver begravet. Hey, hvad så? Jeg vil bare lige sige undskyld. Respekt. Og tak for fisse. Hey, hvad så? Så er vi røget ned for en H til et O, til et K, til et R, til et O, H, K. Og prøv lige at se, hvad der står på menuen. Fissebuffet, mand. Ja, smuttet. Kom så, kom jo. Hey, hvad så? Er der fissebuffet herinde? Der står fissebuffet. Ja. Hvad så? Det lyder nice. Hvornår kommer damerne så at fyre op der? Har det nogle svedige koteletter, eller hvad? Jeg vil bare lige sige undskyld der. Undskyld, Ho. Ja, men det er i orden. Undskyld, Ho. Du må ikke filme ham, mand. Han er efterlyst. Ja. Hvor kommer I fra? Fissefilet. Vi kommer fra... Hvor du fra? Undskyld, Ho. Vi ses der. Fyr næs. Blød slante til folket. Hils dem. Hey, og så rører vi herind. Hey, hvad så, Hos? Undskyld, Ho. Hvad sker der med jer, alle to? Hold kæft for I mange, mand. Er I alle sammen Hos? Hvad så, Hos? Hvad siger I til det, mand? Hvad sker der for jer? Skal I ud og bolle i stranden, eller hvad? Har I prøvet at være fulde? Jeg kan skaffe nogle breezers. Hvad så? Hey, de cykelmand er punkteret. Dækkes ude med slangen. Der er så glå osten, mand. Hvor er du fucked up? Hvad sker der med pøllegarnet, mand? Hey, undskyld, Ho. Vi ses! Vi ses, Ho! Undskyld, Ho. Hvad, jeg troede, det skulle være os to. Undskyld, Ho. Jeg troede bare, det skulle være os to. Men der kommer der nogle fucking hos, mand, og vi er Ho. Ej, de ser rigtig gode ud. Så jeg lige skulle prøve at lave et borttræk der. Hey, hvad så, Hos? Skal vi fyre den af? Vi kan lege værelse op på kronen der. Ho, Kro, hvad siger du til det? Hvad så, skal vi bolle, eller hvad? Nej. Hvad så, er det ikke Ho, det her, eller hvad? Hvad sker der for dig, mand? Undskyld! Hvad så, Hos? Hvad så, L to the O to the N-E? Jeg skal lige have en... Har du ingen vafler? T-I-R, tier. Kan jeg få en flaske gammel dansk? Ja. Hvad koster de her jordbærlyn? 3,5. Undskyld, Ho. Men jeg troede, det skulle være os to. Vi ses, Ho. Hvad? Hey, der er nogle fede tyskere. Hvad bliver der? Stjerner der blinker, stjerner der lyser, månen den kigger.